Først det her sammen, mit navn er Sebastian, og i dag så skal mig og William og en hel masse andre ud og have pizza. William skal ikke have pizza, men han skal stadig med. Og så efter vi har fået pizza, så skal vi ud og gå en tur i Nørre Aaby og udforske lidt. William er i gang med at lægge sengebetræk på, hvor han er. Han lavede lige den, der gør nas. Hej og velkommen til Barda. Hej. Jeg er lysbetjekkeren Martin. Jeg er lederbæren Ronny. Ej, det er ikke cringe, det er skam. Det er skam. Wow, vi gør det så. Nu er vi taget i byen. Og vi er på vej ned og få pizza. De skriger. De er underlige. Jeg har taget en lommelygte med, sådan så vi kan udforske Nairobi. Det er fordi, at vi er på vej i Nørre Aaby by. Vi har mistet de andre. Vi har fundet pizzeriet. Det er lige der. Cirka. Bam. Nu har vi spist pizza, og nu skal vi videre i Netto for at købe en gave til Alex. Fordi han har fødselsdag i morgen. Mørkenborg, Martin og Ulle er lige heroppe. Bam! Ulle! Shoo, min roomie. Wow! Elise og Alexander har sådan noget med salt. Så Elise vil købe ham noget salt. Et kilo groft, et kilo fint. Vi kan ikke finde salt. Jeg synes, vi skal købe det her til Alex. Fordi jeg tror, han vil sætte rigtig meget pris på det, når han flytter hjemmefra. Toast. Han ved det bare ikke endnu. Vi har lidt problemer med at finde en gave til ham. Nej, jeg har fundet det perfekt. Eller ikke mig, der har gave. Mørks har købt en tiramisu. 50 kroner Jeg for har lige så salt. salt. Hvad skal vi købe? Øj, hvad er den her? Madkasse. Gymball. Nå, gymball. Ej, det er sådan en stor en. Nej, vi har fået den bedste gave helt fundet. Den her gymball her. Vi har fundet den. Alexander bliver så glad. De synger. Mest Elise. Okay, men vi fandt ud af, at vi kan ikke rigtig udfordre særlig meget i Nørre Aaby, fordi vi skal være tilbage på skolen. Og hvornår er det? 25 minutter? Wow. Wow. Vi skal være tilbage på skolen om 25 minutter. Så vi har ikke sådan ultra meget tid. Men det burde være fint nok. Vi prøver at gøre, hvad vi kan. Nu går vi ned i en sej tunnel. Go! Hejsa. Nu vil jeg bare godt sige for Sebastian, at vi er tilbage på skolen. Og vi kom til tiden. Så det var lækkert. Nu er klokken blevet 10:11, og mig og William skal som altid se Harry Potter. Men ja, jeg er mega træt, så jeg kan godt være, at jeg falder i søvn, og så ender William med at se Harry Potter alene igen. Fordi jeg har det med at falde sådan i søvn og sådan noget. Men det er fint nok. Ikke William. Skal du holde vågen? Ja, jeg skal nok prøve. Nu er klokken blevet 11, og William og jeg skal som altid se Harry Potter. Fordi vi skulle jo ligge i vores seng for en halv time siden, så vi har bare ligget og set nogle YouTube-videoer og sådan noget. William har spillet lidt guitar, men nu er det også ved at være tid til Harry Potter. Men nu vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I har set med i den her vlog. Jeg håber, I har haft en god dag. Vi ses.